Hej Per. Hej Lotte. Jeg står lige her og kigger på sjælærter. Synes du ikke, de er blevet flotte? De er mega flotte i år. De er kæmpe høje, og de står sindssygt godt. Jeg tror, de har godt kunne lide det her kolde og fugtige og regnfulde vejr. Men det er også godt, fordi det er nemlig vores yndlingssort af ærter. Det er det helt klart, og det er en helt fantastisk ært, for den smager godt fra den bliver moden, og til man stort set ikke kan spise den mere, til den tørrer ind. Så den smager godt hele vejen. Den bliver ikke sådan travlet og melet til sidst, så det er helt fantastisk. Og så giver den ret godt. Dem man kan se her bag mig, de vokser på 3,5 kvadratmeter. Og vi har sådan set bare givet dem sådan noget, man kan måske ane sådan noget rivnet her, som simpelthen er formet som nogle cylinder. Så står der en cylinder der, en cylinder der og en cylinder der, som de så vokser op af. Og man kan se, de giver jo, og du kan se, de vokser op til, hvad er de er næsten 1 meter højere end mig nu, tror jeg. Så det er jo virkelig, virkelig mange ærter, de giver. Så det er en helt fantastisk ært. Hvordan er de svære at dyrke? Nej, de er ikke svære at dyrke. De er faktisk rimelig let at dyrke. Vi forspirer ikke, vi gør ikke noget sådan specielt. Vi tager ærterne, kommer dem ned i jorden, cirka 5 cm, eller som vi normalt forklarer det, med 2 led på en finger ned i jorden. Og det gør vi sådan i starten af april. Og så vokser de ind til, slutningen af juli. Og så igennem fra slutningen af juli og så igennem august, og måske ind i september kan man så høste af dem. Og de smager helt fantastisk. Det gør de. Per, hvordan er det med at tage frø fra dem? Jamen, det vi gør, det er sådan set, at vi tager sådan en, de her ærtebælge. Vi tager de første af dem, og så lader vi dem simpelthen bare hænge. I stedet for at spise dem, så lader vi de første af dem hænge. Det kan godt være svært, for de smager godt. Og så lader vi dem tørre. Og så når de bliver knastørre, gule og knastørre, så høster vi dem en dag, hvor det ikke har regnet, lægger dem ind et tørt sted og opbevarer dem tørt indtil om foråret. Og så der i starten af april, så sår vi dem igen, og så vil vi blive ved med at have dem. Og udover at den er god at bevare, fordi den er en fantastisk sort, der smager godt og giver meget på meget lidt plads, så er det faktisk også en historisk sort. Vi er jo her omkring Hammel i Midtjylland, og cirka 20 km sydfor, der ligger en landsby, der hedder Sjelle. Og det er faktisk derfra, at denne her kommer. Den blev dyrket der helt tilbage til starten af forrige århundrede. Og det er jo sådan omkring år 1900, der har man simpelthen fundet den her i Sjelle. Så det er også en ært, der har en del historie. Det er dejligt. Per, tak fordi du fortalte om vores skønne, fantastiske sjællært. Og vi siger tak her i dag fra Den Bæredygtige Vej. Kan I have en god dag. Hej hej.